velkommen til den her video. I dag har vi Alexander Birkmose med. Vi skal lave. Han skal spørge mig om 10 ting. Ja. Så jeg starter bare med første ting. Hvad er dit yndlingsfag? Idræt. Okay, næste ting. Hvorfor kan du så godt lide Neymar? Fordi han er vild. Han spiller for en god klub. Kan du godt lide Stratego? Nej, jeg hedder ikke. Hvorfor har du Liverpool-trøje på? Fordi de er gode. Hvorfor? De er de bedste i Premier League, synes jeg. Hvorfor kan du ikke lide Tottenham i stedet for Liverpool? De Tottenham er skrald. Skrald, det skulle da Liverpool. Det var 6. spørgsmål. Hvad er klokken? Det ved jeg ikke. Nå. Hvad vejer du? 30-31. Jeg vejer også 31. Jeg er højere end dig, Kæver. Hvorfor har du så lange ører? Det er jeg blevet født med. Jeg er. Hvorfor er du så sød? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Fordi jeg kan. Er du skrald? Nej. Det er en ting. Sidste ting. Du bliver tvunget af din mor. Okay. Du skal fandme sige noget nu. Nej. Det var. Han har også en YouTube-kanal. Jeg den ud. Der er link i beskrivelsen. Det er alt for den her video. Vi ses. Ses!